Ja, jeg er ikke hjemløs mere, men nej, jeg kommer her sgu bare for at hygge mig, mand. Det giver mig der, det der selvtilliden tilbage, mand, og jeg kan være med der, hvor det gælder. Og de har været det samme igennem, som jeg har været igennem. Jeg hygger mig med det, mand. Jeg hedder Morten Wilhelmsen. Jeg er 53. Min historie er, at jeg er blevet hjemløs for ca. 11-12 år siden. Hvordan er det at være hjemløs? Det er rigtig, rigtig... Det er ikke noget, man skulle ønske sig, fordi hvad det, der, ja, det der med at tåre udenfor, og sådan noget, det er sgu ikke sjovt. Okay. Hvis du er spændt? Yes. Nej, jeg kommer her sgu bare for at hygge mig, mand, og så lige se, at jeg egentlig godt kan være med. Fordi jeg er jo dobbelt så gammel som næsten de fleste. Så jo. Men jeg kan sgu være med, det er det, der er fedt. Hvor tit kommer du her? Jeg kommer her, altså om tirsdagen, om onsdagen, om torsdagen og om lørdagen. Mit mål er at komme på landsholdet her til sommer, mand. Når der bliver udtaget til landsholdet næste gang. Det er min drøm. Det er sgu at komme derpå. Og så selvfølgelig at vinde en Euroleague, så jeg kan give de drenge her deres egen fodboldhal. Sådan der. Hvad med dig helt privat, du sagde før? Helt privat, det er at få et forhold til mine børn igen, fordi hvis jeg ikke har fået det, man, så kan jeg sgu ikke forlade den her jord, man. Det kan jeg ikke. Fordi det fylder sgu for meget i mig. Kan du give et godt råd? Nu har du fandme, du har prøvet hele vejen. Giv et godt råd, hold jer væk, og druk, eller alkohol, man, og hvad er det, fordi det ødelægger kroppen totalt af, man. Og så hold jer væk, hvad stopper, for der skal føles sgu ikke noget godt med, man.